Hvad så? Hvad er det helt? Helt forfærdeligt, altså. Christina, hun dumpede mig. Åh, oh, fuck, man. Det er jeg ked af at høre. Ja. Hvad trak du? Amsterdam 2016, ikke? Jeg havde jo ikke nogen chancer. Den har jeg slet ikke stoppet på, man. Nej. Shit. Og du skulle også op i fuld pensum, ikke? Jo, jeg havde for meget fravær. Jo. Så ja. Held og lykke med det, mand. Altså. Tak. Nå, fuck. Så nu. Ja, og det er så her. Svend fra Aarhus Universitet. Ja, censor. Hej. Ja, Thomas. Du trækker bare. Ja, jeg har trukket nytårsaften 2018. Ja, og du har styr på billeder, materiale, opgaver? Ja, altså redegørelse for 20 minutter på en altan, tre screenshots fra en gruppesamtale og 12 ubesvarede opkald i det angivende tidsrum. Yes, super. Ja. Så får du 30 minutter til at forberede dig. Du skal ud gennem døren her. Altså, du er ikke sur, vel, skat? Det ved jeg ikke. Det finder ud af, ikke også? Og du er klar så? Ja, det er. Super. Jamen, nytår 2018. Vi er hjemme ved Mette og Niels. Det er en super dejlig aften, og så lige pludselig, så forsvinder du i 20 minutter. Og det er sjovt nok, samtidig med, at min veninde Pernille også gør det. Det har jeg en rigtig god forklaring på. Det var sådan, at jeg stod ude på altanen og stod bare og tænkte på, hvor fantastisk du er, og hvor heldig jeg er. Altså var Pernille der lige tilfældigvis også? Ja, men jeg har hørt, at I stod virkelig tæt. Prøv selv at lade ham redegøre. Okay. Sandra sendte billedet af jer to, der snedede. Jo, men der må jeg så igen henvise til billedet 17. Du kan se her. Sandra, hun er utroværdig kilde, ikke? Du kan se, det er gala 2017, hvor hun overhovedet ikke overholder jeres tøjkoordineringsaftale. Altså, hun er sikkert photoshoppet det billede der. Totalt upålidelig. Jo, men I har samme frisyre, og I har samme hårlængde. Altså, og mine visuelle kompetencer har en klar korrelation med min antal indtagende sambuca shots. Så du kan se, det går jo bare herfra, helt herned, og jeg er nærmest blind. Og så er det klart, at jeg ikke kan se forskel på jer. Ingen berøring. Altså, jeg rører hende slet ikke. Der er ingen kontakt. Prøv lige at høre. Vi var jo alle sammen nøgne, ikke? Altså, det er jo ligesom Bourdieu, han skriver. Så kan jeg lige finde det her. Hvad hedder det? Altså, vi har jo alle sammen en social habitus, og hvis man er i en gruppe, og man er usikker på sin social habitus, så vil man jo gøre alt for at passe ind i gruppen, ikke? Så hvis de andre er nøgne, så vil man jo gøre alt for os selv at være nøgne, ikke? Det er det, det handler om, og det er det, der står her. Nå, så hvad synes du? Jamen, han anvender relevant teori, inddrager materialet godt, han argumenterer godt for sine postulater. Det ville dog have været oplagt at henvise til Morten og Mia-sagen, men stadigvæk et rigtig, rigtig flot tital. Så han har ikke været med utro? Jo, men han argumenterede godt for det. Sådan. Jeg fik 10. Okay. For ja, acceptabel fejltagelse. Så sabbatår, ikke? Thailand, here we fucking come. Ja, okay. Kæft for fedt.